Så er der Lone Hansen. Lone er vel en af dem, som bliver ved med at præstere en række ganske gode resultater. Hun var god inde på Kultorvet, og hun var faktisk også god på Kirkegården ved afdødekontakten. Hun har sikret sig en førsteplads i den her uge. Så er der Elias. Han kom jo rigtig flot ud af sidste uge, hvor han faktisk stod som den af vores medier, der har klaret sig allerbedst. Ja. Hvordan har han klaret sig i den her uge? Der har han ikke klaret sig. Så er der Hannibal. Jeg troede faktisk, at der var noget mere i ham, men han er faktisk sådan røget ned igennem lagene. Jeg synes ikke, det går så godt. Han er nede at være bundskraver denne gang, i den her uge. Jeg kan da selvfølgelig godt mærke, at nu begynder vi at komme hen mod finalen og mod slutningen, og jeg vil da rigtig gerne i finalen. Så jeg håber da virkelig, at jeg går videre, og jeg vil da blive skuffet, hvis jeg ikke gør det. Jo, men jeg synes selv, at jeg har gjort det okay. Men det er selvfølgelig også nogle dygtige folk, der er tilbage, så man kan jo aldrig vide sig sikker. Min fornemmelse er, at nu, når der er en af deltagerne, der skal sige farvel, at det kan da meget vel være mig. Jamen, kære deltagere, vi er nu kommet til ikke jeres, men Per og mins favoritdel af programmet. Nemlig det tidspunkt, hvor vi skal til at finde ud af, hvem af jer, der går videre, og hvem vi skal sige farvel til. Nu nærmer vi os jo finalen, og det kan man godt mærke. Det gør også, at det bliver sværere og sværere at finde ud af, hvem det er, der skal gå videre, og hvem det er, der skal forlade os. Og den første, der går videre, og den af jer deltagere, som har leveret det bedste resultat, det bliver dig, Lone Hansen. Værsgo, du er videre. Efterfølgende i lidt mere vilkårlig rækkefølge, der er den næste, der går videre. Lisbeth. Tak. Og en, der også går videre i konkurrencen, det er dig, Thomas. Okay. Og den næste, der går videre, det er Lone Hertz. Og den sidste, der går videre i denne omgang, det er dig, Hannibal. Og det betyder jo så desværre, at vi bliver nødt til at sige farvel til dig, Elias. Men mange tak, fordi du vil være med. Tak fordi jeg måtte være med. Det har været en udfordring. Fra første udsendelse, der blev mit mål jo at komme i finalen. Så på den bekostning er det selvfølgelig ærgerligt, at jeg ryger ud nu. Dem, der er tilbage nu, de er jo virkelig skarpe. Så jeg ved jo, at jamen, hey, altså, det er jo et super dygtigt felt, jeg har været sammen med. Og så er der nogen, som bare har haft en langt bedre uge, end jeg har i det her program. Og sådan er det jo, og sådan er spillet. Og det er jo helt okay. Det var den 6. sans for denne gang. I næste uge er vi tilbage med nye udfordringer for de sidste 5 deltagere. Se med næste gang, når deltagerne skal fornemme, hvad der skete på bagsædet i denne bil. Jeg får sådan en kvindefølelse som den første fornemmelse, faktisk. Det virker næsten som om, det er en kvinde, der er ved at føde. Jeg ser et lille barn på en eller anden måde. Jeg fornemmer et lille barn.